Underoverskrift. Prøvepakker og varer, som forbrugeren ikke har bestilt. Det er tilladt for forbrugerne at beholde varer og prøvepakker, som er sendt uopfordret fra en virksomhed, så længe fremsendelsen ikke er sket ved en fejl. Forbrugeren bør dog straks ved modtagelsen af en vare eller prøvepakke, som forbrugeren ikke mener at have bestilt, kontakte virksomheden og oplyse den om, at de kan hente pakken igen. Gør forbrugeren ikke det, kan det blive svært senere at afvise eller klage over en regning for pakken. Forbrugeren kan nemlig have svært ved at bevise, at hun ikke stiltiende har accepteret købsaftalen, især hvis varen er taget i brug. En accept medfører, at regningen skal betales.